Ja, jeg er meldt mig i bæredygtig landbrug, grundet at jeg synes ikke, der blev gjort nok for os landmænd igennem de forskellige landbrugforeninger, som der var til. Og endelig kom der nogen, der sådan set ikke var bange for at tage bladet fra munden og gå videre ind i systemet og tage en retssag, hvis de mente, at den retssag den, kunne munde ud i noget godt for landbruget. For jeg synes, de andre lige får bløde knæene til at ligesom føre vores sag efterhånden, og derfor er jeg medlem af Bæredygtig Landbrug. Du siger, at Bæredygtig Landbrug især tager bladet fra munden. Er det fordi, at der er nogle andre organisationer, som ikke tilbyder den samme? Ja, det er der. Det føler jeg i hvert fald, at sikkes, at det er en pengemaskine. At de bare har sat mælkemaskinen på dansk landbrug i den grad her nu efterhånden. Så at det har ikke noget med fornuft at gøre. Det er simpelthen bare en afdeling af banditter, de driver derovre. Og det synes jeg er gået for vidt efterhånden. Blandt andet import af dyr, vi tager hjem fra Frankrig. At nu har jeg bedt om så mange gange at få udskrifter af de der blodprøver, som jeg betaler for. Og hver gang, jamen, så får jeg bare et væsentligt svar, at du kan bare læse dine papirer, det skår ud i pap. Altså, det gider jeg ikke at finde mig i. Når jeg betaler for et eller andet, så vil jeg altså også have det på tryk. Det må være rimeligt at forlange. Alle andre, de skriver bare ned i bunden af regningen, ekstra omkostninger, det og det, ikke det. Vi kan ikke blive ved altså at betale alt det der, for vi har ingen steder at skrive de ekstra omkostninger. Vi har ingen steder at føre dem hen. Så vi må tage det af det overskud eller underskud, der efterhånden det er blevet, og drive erhverv i Danmark. Og det får altså en ende på et tidspunkt. Man kan ikke blive ved at hive penge op af os. Hvad